Jeg hedder Mie Vindal Andersen, og jeg arbejder i kvalitetsenheden i Danmarks Apotekerforening. Og velkommen til den her korte video, der kan hjælpe dig apoteket i gang med Apoq. Når du skal arbejde med Apoq, er det en forandring, ikke bare for dig, men det hele apoteket, der skal igennem en forandring. Og når du ændrer én ting, vil det påvirke apoteket andre steder. Det kan være lidt uoverskueligt at tænke hele apoteket ind, men på næste slide, der giver vi dig nogle konkrete handlinger, du kan gøre. Systemet, det får du gennem Apoq, de 8 moduler og den måde at arbejde med kvalitet på. Strategi. Apoq skal understøtte strategien om høj kvalitet og lovoverholdelse. At have et kvalitetssystem og implementere Apoq skal være en del af apotekets overordnede plan for kundeservice og ydelser. Struktur. Hvordan opgaverne organiseres, hvem gør hvad, skal integreres i apotekets organisationsdiagram, i kvalitetsorganisationen og i rollefordelingen på apoteket. Det var de 3 hårde elementer. Det er dem, der er nemmere at ændre på, og dem, der er nemmere at lave aftaler omkring. Så skal vi til de 3 bløde elementer. Det er dem, der er lidt sværere at ændre på. Det kræver mere tid og større ressourcer. Ledelsesstil. Ledelsen skal beslutte og signalere, at Apoq er en prioritet. Det kræver synlig opbakning, kommunikation og kultur, hvor kvalitetsarbejdet er en naturlig del af hverdagen. Medarbejderne. Alle medarbejderne skal involveres. Have fokus på information og træning i Apoq og forståelsen af, hvorfor det skaber værdi for kunderne og for apoteket. Og husk at kommunikere til alle dine kollegaer og til alle afdelinger. Kompetencer til kvalitetsstyring. Har apoteket de nødvendige kompetencer? Er der behov for opdatering eller at tilføje nye kompetencer? Det vigtigste er at komme i gang. Der sker ikke nogen forandringer, hvis ikke du gør noget anderledes. Her er vores anbefalinger til konkrete handlinger, som du kan gøre. Start med at opdatere dine egne kompetencer. Læs Apoq, introduktionen og de 6 moduler, men vent ved at læse bilagene, til du skal bruge dem. Og så gør dig nogle tanker om implementering og hvad er apotekets behov. Start med de grove linjer og pas på, at du ikke forsvinder i små detaljer. Snak med din leder og lav aftaler om ressourcer. Hvor meget tid skal I frigive til implementering af Apoq? Opgaver og ansvar. Hvad skal gøres og af hvem? Tidsforbrug og deadlines. Hvornår skal første modul f.eks. være færdigt? Prioritering. Hvordan vægtes Apoq i forhold til apotekets andre opgaver? Kommunikation. Hvordan viser ledelsen, at Apoq er vigtig, f.eks. på personalemøder og på SharePoint. Lav kun en plan, I kan overskue, f.eks. hvad er jeres mål efter 1, 3 eller 6 måneder. I behøver ikke have alt med, og I behøver heller ikke at ændre alt. Og så husk at tilpasse efter apotekets behov, og hold det enkelt og hold fokus. Fortæl løbende dine kollegaer om Apoq, f.eks. på korte og lange morgenmøder, på personalemøder og opdateringer på SharePoint. Og træn gerne dine kollegaer i at bruge Apoq. Du kan forebygge modstand mod forandring ved at kommunikere forandring og skabe motivation hos dine kollegaer. Og der er det vigtigt, at du taler ind i What's in it for me, hvor du italesætter, hvad dine kollegaer får ud af at bruge Apoq. Og det er blandt andet støtte i hverdagen, gode arbejdsgange, og det sikrer viden og kompetencer. Og så skal du også tænke på, what's in it for them, hvad får apoteket ud af det, og hvad får kunderne ud af det. Det næste, I kan gøre, er at ændre på biblioteksopsætningen i SharePoint til de 6 moduler. Send en mail til Pharmakon IT, så hjælper de jer, og vi ved, at rigtig mange af jer har været i gang med det. Herefter kan I flytte jeres dokumenter over de moduler, hvor I synes, det passer. Lad være med at overtænke det. Sæt dem ind, hvor det giver mening for jer. Herefter kan I kigge på, hvad mangler I? Er der nogle dokumenter, I skal have tilføjet, eller noget, I skal have væk? Og der vil jeg lige sige, at vi har jo lavet et fleksibelt system, der skal passe til alle apoteker, så derfor er der ikke en bestemt nummerering eller et bestemt antal dokumenter. Så lav det, der giver mening for jer. Der kommer ikke yderligere inddeling eller nummerering. Så kan du organisere opgaverne. Hvem er eller hvem skal være med i kvalitetsgruppen? Opdatere jeres organisationsdiagram og uddelegere opgaverne til funktionsansvarlige eller tovholdere. Herefter kan I begynde at ændre relevante arbejdsgange og kvalitetsdokumenter, og husk at gøre det, der er relevant for jer, og det vil jeg snakke lidt om på den næste slides. Når I implementerer Apoq, så vil det kræve, at I ændrer den måde, I arbejder på, og den måde, I laver kvalitets på og jeres kvalitetskultur. Apoq har fokus på lovgivningen og hvad er compliance med loven. Det betyder, at der ikke er den mængde evalueringer, vi er vant til, og det giver en større frihed til jer
til at vælge de evalueringer, der giver mening for jer, og som kan udvikle kvaliteten og apoteket. Husk ikke at bruge tid på at lave evalueringer, der ikke er lovpligtige, hvis I ikke har tid eller overskud til at overholde de punkter, der er i checklisterne. Så vær modig og stop med at gøre ting, der ikke er lovgivning og som ikke giver værdi. Og så er vores anbefaling, at I løfter det generelle niveau på tværs af jeres kvalitetssystem, så der ikke er områder, I har glemt, og områder, I har fuldt opdateret. I forhold til evalueringer, så er vores mål hurtigst muligt at få lavet et årshjul til jeres SharePoint, og vi arbejder på at lave nogle materialer, der kommer tæt på jeres hverdag. Brug checklisterne efter hver modul til at finde ud af, hvad I mangler, og få opdateret jeres dokumenter og arbejdsgange. Husk løbende status på implementeringen af ApoQ. Hvor langt er I? Er behovet stadig det samme? Er der f.eks. varslet inspektion? Er der kommet ny lovgivning eller nye arbejdsgange? Og tag også stilling til, om der skal tilføjes nye kompetencer eller ressourcer. Så kan man spørge, hvornår er ApoQ implementeret? Og det er jer, der sætter den definition og de mål for, hvor langt I vil tage ApoQ. Men ApoQ vil løbende blive udviklet og opdateret. Det betyder nok også, at ApoQ aldrig bliver fuldt implementeret, men I kan komme i mål med at konvertere jeres kvalitetssystem til ApoQs rammer og tankegang. Her er nogle overvejelser til, hvordan I kan finde ud af, hvad der er relevant for jer. I kan starte med den systematiske tilgang, hvor I begynder med modul 1 og får alt det grundlæggende på plads, og derefter arbejder sig igennem alle 6 moduler. Så kan man også vælge den, der hedder kunden i fokus. Hvad bruger I mest på apoteket? Og det er modul 4 og 5, der handler om ekspedition og rådgivning. Så kan man tage de små skridt. Start med det mindste modul eller mindste handling. Modul 3 er det mindste i omfang og længde. Eller I kan lave små mikrohandlinger og starte med nogle små kvalitetshandlinger, som for eksempel jeres egen stillingsbeskrivelse. Er stillingsbeskrivelsen for den kvalitetsansvarlige opdateret, dateret og underskrevet? Har I fået lavet den årlige status for receptpligtige lægemidler til dyr? Sælger I sprit, og har I det spritregnskab? Så er der den, der hedder klar til inspektion, og den er god, hvis I ved, I skal have inspektion, eller det er lang tid siden Lægemiddelstyrelsen har været hos jer. Så der kan man kigge på, hvad optager Lægemiddelstyrelsen mest, og der vil jeg anbefale, at I også bruger den checkliste, der ligger for inspektion. Og det ting, de blandt andet går op i, er narko, dosis, ekspedition, organisationsdiagram og dokumentstyring. Så kan I også tage den, der hedder førstehjælp. Hvor har apoteket størst behov for at komme i gang? I ved det sikkert godt, det er der, man får lidt ondt i maven, og der, hvor skoen trykker. Så hvis I starter med den, så får I det også lidt bedre. Så kan man også tage den gamle. Start med apotekets ældste kvalitetsdokument. Jeg håber, det har hjulpet jer i gang, og ellers husk, der er hjælp at hente. Vi har oprettet en supportfunktion, hvor I kan skrive til, eller I kan ringe, eller I kan også booke Teams-møde, så kan I snakke med os direkte.